København bor Nelly på 29. Han har været single i snart et år. Efter 2 vellykkede dates med 19-årige Isabella og med 28-årige Øje fra Thailand, er singletiden måske snart forbi. Hej, mit navn det er Miami Lee. Jeg er 29 år gammel. Står her og smører mig noget bruncreme, så jeg lægger over for pigerne. Jeg står lige her og gør mig klar til at vennerne de kommer om lidt, og jeg skal spille Guitar Hero. Så de er på vej. Så skal jeg lige vise mine skills inden for gaming. Jeg tror de er på vej. Jeg skal lige have trøje på. Så er jeg ved at være klar nu. Det der sker nu, det er, at jeg skal lige rulle lidt trap væk, for det er vennerne, de er på vej. Så. Jeg har en hund, der hedder Pussy. Den er desværre løbet væk, så den får jeg nok med. Jeg skal lige rulle lidt op. Satan, der var Pussy. Jeg skal lige, mine venner de ringer på derude nu. Så. Mine venner de er så på vej nu. Jeg skal vise dem, hvordan man spiller rigtig Guitar Hero. For helvede mand, jeg kommer nu. Hallo? Ja, så kom du op for fanden. Ja. Fuck det. Hey, så homies. Hey, pretty boy, Miami Jesus. Bare gå ind på mit værelse. Hey, så? Hvad så? Hey, så homie. Så homie, skal jeg lige vise jer min skills i Guitar Hero. Kan det godt være? Ja, Pussy. Hvad fanden er det der for noget, jeg sidder og ser på? Få det væk, mand. Sådan noget ser jeg aldrig sådan her hjemme. Jeg ser kun wrestling. Ser det tegnefilm. Nå. Jamen, jeg er jo professional gamer, så nu vil jeg lige vise mine venner alle mine skills i Guitar Hero. Ser I det her? Ja. Altså gutter, I kan se her, jeg er jo professional Guitar Hero spiller gamer. Jeg lever jo af at spille gaming, altså Tekken, Street Fighter, Guitar Hero. Jeg tænkte på, gutter, skal vi tænke sådan en son of a bitch? Tak, det kunne være. Tak som guder. Så det er sådan nogle, jeg har mange af. Sådan noget crap. Jeg går ud og ringer efter en pizza, så kan I sidde og se noget professional wrestling. Så jeg er tilbage. Er det fra USA? Jeg er tilbage later. Ja, hej. Jeg vil godt bestille sådan en son of a bitch. Ja, nummer 34, for fanden. 20 minutter. Fint nok. Jamen, du kommer bare. Du ved, hvor det er. Ja, vi ses. Ja. Altså, mens vi lige venter 20 minutter på pizzaen, så tænkte jeg, vi kunne lige gå ud på altanen og lave noget prank. Den street prank. Ja, der er nogle bitches, vi lige kan råbe til. Ja, nu går jeg lige ud. Oh, fuck. Jeg råber lige efter en eller anden son of a bitch. Hvad helvede, Pussy? Hvad sker der? Pussy, gå hen og spil noget game. Nå, lad os tid til at lave noget fucking prank, man. Hvad? Hvor fanden blev Miami? Det er sgu da ikke, mand. Har I været lidt efter? Okay. Jeg skal ikke finde ham. Jeg skal sgu bare hjem. Hey, du der! Det er Miami her, der! Hvor pizzabus fanden snart er. Hallo? Jeg kom op med den pizza, son of a bitch. Ja, fedt. Hvad så?
Her er der pizza. Det der, det er sgu da ikke nummer 34. Nå, jeg troede du sagde nummer 42. Det er ikke noget at gøre ved, så må jeg bare spise det shit her. For helvede, man. Det er anden gang. Nu synes jeg egentlig, I skal gå, fordi jeg skal ind og spille om lidt.